Så kører den. Hej, jeg hedder Jette, og jeg er pædagog. Jeg skal fortælle jer, hvad jeg kan gøre for jer. Hvordan kan jeg skabe en sjov og spændende hverdag for alle jeres STU-elever? Jo, nu skal I se, jeg har en ven. Han bor hernede i den grønne kasse. Nu skal jeg finde ham. Det er Woody. Hej Woody. Har du bare lagt det ned? Woody, nu skal vi vise alle de fine mennesker derude, hvad jeg kan, og du skal hjælpe mig. Du skal være min ven. Vil du det, Woody? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Jeg er jo pædagog. Det ved I nok. Og som pædagog kan man jo rigtig mange ting. Jeg har en lille hjælpekasse her. Nej, ved I hvad? Først vil jeg fortælle, hvad Woody han kan. Woody, han kan danse. Og han er rigtig god til det, når jeg lærer ham det. Og når jeg fortæller ham, hvordan vi kan have det sjovt, så danser vi en dans. Han kan også lave gymnastik, fordi det er jeg også selv meget interesseret i. Og jeg synes også, det skal. Og danse og synge og have det dejligt med en masse unge mennesker. Sådan vi rigtig kommer hinanden ved. Ikke Woody, det er sjovt at komme hinanden ved. Jo. Her i min kasse har jeg en æske. Og i den er der mange spændende ting. Woody, han kan godt lide at sy sammen med mig. Og jeg viser ham gerne, hvordan vi kan sy en smart nederdel, så han bliver rigtig hip. Hip med de unge. Jeg har også andre ting i kassen. Jeg har for eksempel, ved I hvad, vi kan lege med farvelade. Jeg kan godt lide at lege med farvelade. Nu skal du sidde der. Når man leger med farvelade, eller rigtig lade for den sags skyld, så kan man jo rigtig udtrykke sig. Ikke Woody? Du kan godt lide at udtrykke dig, ikke? Og få alle dine følelser ned på papir på det store lærred. Det er så sjovt. Ikke Woody? Du hygger dig med det. Hvad kan vi lave? Vi kan også sy andre ting. Spændende ting og sager. Vi kan sy et hjem til Woody for eksempel. Hvad kan vi mere lave? Der er jo ingen, der siger, at vi skal male med den store pensel. Vi kan også tage den lille pensel og male de små følelser. Hvad kan vi mere lave? Jeg har noget mere nede i kassen. Jeg har noget mere i kassen. Nej, vi skal ikke til at klippe Woody efter en gryde. Nu må du holde op, Woody. Vi kan lave hjemkundskab. Det er rigtig spændende at lave hjemkundskab. Og det er jo fedt at vide, at man kan lave det til den dag, man skal ud og bo for sig selv i sit voksne liv. Så kan man lave mad. Man kan blande ting og sager. Og så er det jo rart at vide, at den, der hjælper en, har forstand på, hvad det er, man laver. Det kan alle jo se, at det her, det er ikke nogen videnskab. Bare man har lidt få ingredienser, så har man jo en middag til sig selv og alle sine venner. Det kan vi da hygge os med, ikke? Og så fortæller vi historier, hygger os og har det dejligt. Man kan jo mange ting som pædagog. Gudskelov er vi også reddet, også pædagoger, af noget, der hedder en uddannelse, så vi har lidt mere at have det i. Men ellers, så er det da meget sjovt, ikke? Hej med jer, hygge jer, håber vi snart ses igen. Hej hej!